Jeg hedder Peter Franklin og er skoleleder på Institut Sankt Josef på Østerbro. Og her i hånden holder jeg et ark med lillebrorlodder. Vi har valgt som skole at deltage i salget af lillebrorlodder, som går til børnehjemsdagens støtte af anbragte børn og unge. Vi har valgt at være med hele vores indskoling og mellemtrin, altså børnehaveklasse til og med 6. klasse, sådan cirka en 450 elever, tror jeg. Og det gør vi selvfølgelig primært, fordi vi synes, det er en fantastisk god sag at støtte, og fordi vi som skole synes, det er så vigtigt, at de ikke bare bliver gode til matematik og dansk, men at de også lærer at tage et ansvar for den verden, de skal ud i. Det står som et fint erklæret mål i vores værdigrundlag, det her med, at de gerne skal have lyst til at tage et ansvar for medmennesket og verden. Og det her, det er en dejlig, konkret måde at få vores børn til at engagere sig i det på.